Fra børnebørnene til folkene bag Morten Korch-filmene kommer nu Morten Korch-filmen over dem alle. Ninjaen fra Næsbygård. Hvad vil du her? En kunde går af i vejen for mine ekspansionsplaner. Ekspanderer denne her. Alt er ved det gamle, men ingenting er som det plejer. Nu skal du ikke begynde at græde, når jeg tæver dig. Det skal jeg love dig, for jeg gør, din lille fusentast. Du skal da nogen rare, som ikke tror, du er noget, din lille stratenrøver. En bondemand, en ninja, og så en helvedes masse høtyvs action. Johannes fra Næsbygård. Så det er dig, der er ninjaen fra Næsbygård. Ja! Morten Korch, Mega Korch.